Ja, okay. Har du nogensinde haft morgenhår? Ja, det tror jeg, du har. Du har morgenhår om morgenen. Du har hår om morgenen. Jo, det har jeg også. Prøv at se, det er morgen. Det er klokken 10:39. Ja, hvad hedder det? Altså, men indtil du skal jo, så skal du heller ikke bruge shampoo og sådan. Det sparer du penge på, og alt sådan noget. Det er meget fedt. Ja, så kan du købe en toupet for det. Ja, jeg kan ikke helt huske, at en toupet er paryk eller sådan noget. Men i hvert fald, jeg ved, at du kan komme af med morgenhår, for hvis du ikke ved det, så kan jeg fortælle dig det. Fordi jeg ved alt. Jeg er mennesket Jonas, min falsk hund. Det er min falske hund. Jeg har også en ven, jeg kalder hund. Han er også falsk. Eller, han er ikke en rigtig hund. Men lige meget. Hvad hedder det? Du ved hvad? Jeg laver lige morgenhår, så. Morgenhår, ja. Ej. Det ene er sådan en hund, der. Men hvad? Du tager sådan en kam her. Sådan en kam her. Det er ikke den her. Den er lidt brugt. Ja. Og så gør du bare lige sådan her. Og hvis du ikke kan tage den ned, sådan. Hvis du ikke kan gøre sådan her, altså bare lige køre den igennem her. Så hvad hedder det? Så kan du eventuelt bare vaske dit hår. Se, nu har jeg ikke mund. Ja, det er flot. Hvad hedder det? Så også lige rense din kam sådan enten, altså. Sådan, ikke? Så, altså, ja, det er egentlig bare, vask dit hår, hvis du ikke kan det. Og hvis du er så dum, så du ikke gider at gøre det, gider ikke gøre, hvad jeg siger, så er du virkelig dum. Du er en taber. Du er virkelig, virkelig, virkelig dum. Du er så sindssygt dum. Jeg kan ikke forestille mig, hvor dum du er, hvis du bare vil gå rundt med morgenhår og sådan noget. Fordi nu giver jeg dig en kur over for, morgenhår, og du gider ikke tage imod den. Hvad tror du så folk siger op i skolen? Eller hvis du går i skole. Hvis du er stadig dum. Eller på dit arbejde eller sådan noget her, man. Sådan, red dog lige hårmand. Nå, okay. Det siger de nok ikke lige. Fordi de er sikkert også dumme. Men altså, hvad hedder det? Og ved du hvad, så har jeg så endt noget til. I burde spørge spam, spam PewDiePie med, hvad for et program han bruger til at optage med alle sine skærmer det. Fordi den vil jeg gerne have. Det er et program. Lige meget hvad det koster. Jeg skal bruge det. Nå. Lige meget. Så det spørger du ham om. Det gør du. Det gør du bare. Og så rærer du dit hår. Og så kan du sætte det sådan videre. Og du vasker det også. Du går også i bad. Ja. Det er vigtigt med hygiejne. Ja. Vi ses du.